du have mælk i, Henning? Nej, det skal der ikke. Ingen mælk. Okay. Det er sgu da... Ja, det er en engel, som dig. Okay, det er lang tid siden, jeg har hørt den, mand. Kan I ikke lige spille den? Jo da. Kan I ikke? Jo, det kan vi da godt. Kan vi ikke? På stjerner, andre tror på Gud. Jeg selv er mest til hjerter. Det er dem, jeg sender ud. Jeg har rørt ved himlen, tvivlet på min vej. Jeg har aldrig set en engel lige så smuk som dig. Jeg har prøvet det meste, og kun min egen vej. Jeg har det sådan de fleste. Det kan være svært at finde vej. Jeg har rørt ved himlen, tvivlet på min vej. Jeg har aldrig set en engel lige så smuk som dig. Længselsfulde øjne ser man overalt. Kolde hjerter fyldt med løgne, der aldrig rigtig bliver fortalt. Vi har rørt ved himlen og tvivlet på vores vej. Jeg har aldrig set en engel lige så smuk som dig. For der findes ingen engel er lige så smuk som dig. Ja, jeg venter lige med det, til vi er klar. Ja. Jeg vil bare sige lidt afslappet. Kan man godt. Hvordan var det nu, historien omkring den der sang? Kan jeg sgu aldrig huske. Jamen nu skal du høre, det for en 7-8 år siden blev jeg ringet op af Kim Schwartz, som sagde, at han havde skrevet en melodi til mig og spurgte, om jeg ville lave den. Men på det tidspunkt der var jeg jo på en, hvad skal vi sige, blues rise. Og jeg synes ikke rigtig, den passede ind i det, jeg skulle lave på det tidspunkt. Ja. Men så havde jeg en god ven op i Norge, som en amerikansk sanger, som vi besluttede os til at give den til ham. En der hed Solomon Burke. Og han lyttede til den og sagde, jamen den ville han gerne lave. Og tog den så med i lommen på vej hjem til USA. Så sker der desværre det, at han dør i flyvemaskinen og når aldrig at få den lavet. Og et stykke tid efter, så ringede Kim til mig igen og siger til mig, Nelle, hvad synes du om at få den lavet nu? Og det vidste jeg ikke rigtig lige på det tidspunkt.
Nå, så ringede han til mig lidt senere på året, og så sagde jeg, at jeg har givet den til Bamse. Ja, ja. Og så tog jeg på ferie til Egypten, og samtidig med, at jeg så fået et barnbarn, en pige. Da vi så havde været der i 4 dage, så læste vi i avisen, at Bamse var død. Så han nåede heller ikke at lave den. Og da vi så kommer hjem på ferie, så ringer Kim til mig og siger, Nelle Tør, du har lavet den nu. Og det er der jo ikke noget til, da Tobi har givet den til, at de må dø. Så tænkte jeg, jamen ja, jo, de har lavet den sgu, om ikke andet så for hende, Andreas skyld. Fordi så, den handler sådan lidt om mig og selvfølgelig en masse andre om mit liv på en eller anden måde. Så jeg sagde ja til at lave den, og jamen, det er historien.